Lillåmarkens to ældste gæster var tidligere frisører Flemming Mortensen og malermester Werner Christensen, begge 93 år. Den norske Lions-klub serverede som vanligt lækre elbøffer. Når du tager den op, så skal du se mig tilfreds ud. Ja, ja. Hans Christian Sørensen var til vigtig smagning hos Peter Aschenfeldt. Der var marked og stort kaffebord hos unge Lions. Hasten Brevdueforening viste flotte brevduer. Nå, så går det galt. Og så kan jeg få 7 og 1. 1. Ja. Og hvad så? Der til. Først bare, ikke? Skal vi så se den fælde? Så tager jeg det så lige, hvem var det nu? Det er der kommet. Var det 3? Det var 3, ja. Det var 30 kroner. Det er råd, køb den lam. De må hellere komme med i fjernsyn. Tak for kampen.